Jeg vil starte med at sige velkommen til den her lille webinar, hvor vi vil kigge på nyhederne i 32-bit udgaven af Marinefo. Vi vil lave et seminar senere, hvor vi kigger sådan mere specifikt på 64-bit versionen, som jo endnu ikke er kommet på dansk. Men lad os prøve at kigge lidt på, hvad vi skal have set på i dag. Vi har sådan, som vi plejer, sådan et lille tema på de her nye versioner af Marinefo, og den her har vi kaldt bedre, hurtigere, kraftigere. Sådan lidt en for dansk udgave af vores engelske ord. Men det der ligger i den, det er i høj grad det her, at vi er begyndt at udnytte selve hardwaren bedre, end vi gjorde tidligere. Det vi vil prøve at kigge på i dag, det er det nye layout designer vindue. Så vil vi kigge lidt på performance, hvad er det for nogle ting vi har gjort, og hvad er det for nogle ting vi påtænker at gøre mere her. Og så har vi sådan lige nogle små ting vi slutter af med. Hvis vi starter med layout designer vinduet, så er det et helt nyt design fra bunden. Det bygger i praksis på vores signaturforklaringsvindue, som jo kom for nogle versioner siden. Det store nyhed i den her, det er, at man nu har aktive kortrammer. Det vil sige, man har aktive kort direkte inde i layout design, man kan arbejde med. Jeg skal nok lige vise noget mere, når vi når det til. Hvis vi kigger lidt på, hvad det er for nogle elementer, vi har i den her, så er der den her indbyggede værktøjslinje, som vi også kender fra både fra signaturforklaringsvinduet, men også fra listevinduet. Så har vi nogle gitre og nogle hjælpelinjer, nogle automatisk linjeskift i tekstbokse. Vi kan nu nemt indsætte billeder, og så har vi de her aktive rammer med både kort og listevinduet. Lad os prøve at grave lidt ned og se på, hvad det er for noget. Jeg starter lidt med sådan en præsentation af tingene her, så skal jeg nok lige skifte over i brug og vise, hvordan det faktisk virker. Det første, jeg vil snakke lidt om, det er selve værktøjslinjen, som jo ligger øverst i vinduet, som vi også, som jeg nævnte, kender fra listevinduet. Og den har ligesom nogle flere forskellige elementer, den er bygget op omkring. Det første, vi har herovre, det er nogle elementer, der kan styre selve print output og sideopsætning. Så det gør det nemt at få sat siden op og også få genereret output fra det, altså pdf-dokumenter, eller print-in-printer, eller gemme det som et rasterbillede. Vi har også mulighed for at indsætte elementer. Det kan både være kort, det kan være billeder, det kan være listevinduer, og det kan også være forskellige andre grafiske elementer, altså linjer og polygoner. Her har vi nogle værktøjer, som vi kan bruge til at vælge i layoutvinduet, zoome og panorere i layoutvinduet. Og endelig har vi herovre de her ting, vi bruger til ligesom at styre udseendet eller stilen af de forskellige elementer i layoutvinduet, så vi kan ændre stilen på de her linjer, eller de her flader, eller de her tekster, vi har indsat. Det er ligesom det, som vi kender fra det gamle layout-vindue også. Og endelig kan vi herover styre, hvordan skal gitter og hjælpelinjer vises. Nede i bunden er der også kommet noget nyt. Så hernede der kan man ligesom zoome ind og ud i layout-vinduet, eller layout-designer-vinduet, som det jo hedder nu, med sådan en skala bar, så man bare trækker i den, og så zoomer ind og ud. Man kan også klikke på den her tekst, og så indtaste det forhold, man gerne vil zoome til. Så man vil skrive 100%, så ser man det 1 til 1. Hvis man skriver 200%, så zoomer man ind, eller 50%, hvis man skal se det mere overordnet billede. Og endelig kan jeg klikke på den her over i hjørnet, så den ligesom zoomer ud og viser mig hele indholdet af layout-vinduet. Så det er en nem måde ligesom at få vist alt, hvad jeg har i et layout-vindue. Hvis vi prøver at grave lidt mere ned i den her gitter og hjælpelinjer, så det er jo en af de nye ting, der ligger i den her, det nye layout design vindue. I kender den nok fra signaturforklaringsvinduet, som blev tilføjet her fra versionen. Det er lidt af de samme ting, der ligger over den her. Så herovre kan jeg styre noget med gitteret. Skal jeg vise det overhovedet? Skal jeg snappe til det, når jeg tegner nogle ting? Hvor stor afstand skal det være mellem de her linjer, jeg kan se, og det her kvadratnet, der ligger bagved. Og så kan jeg indsætte de her lodrette og vandrette hjælpelinjer, hvor jeg nu har brug for dem, eller indsætte dem, og så flytte dem derhen til, hvad jeg gerne vil. Og endelig har nogle funktioner til at snappe, vælge nogle elementer, og så få dem snappet til de her hjælpelinjer, enten til højre eller til venstre, eller op eller ned. Jeg kan også til sidst deaktivere mine hjælpelinjer, så jeg ligesom ikke, de bare er synlige, men de fungerer ikke som noget, jeg snapper til. Og endelig kan jeg fjerne dem alle sammen, så jeg ikke synes, de sidder der rigtig godt. Så har vi de her gitter. En er sådan lidt
et ternet stykke papir, vi sidder og tegner på. Det gør det lidt nemmere at placere tingene i forhold til hinanden, så man ligesom kan snappe dem eller placere dem på den samme linje, enten lodret eller andet. Og så var de her vandret og lodret hjælpende, vi kan bruge til også at snappe hinanden bagefter. Jeg kan også, når jeg indsætter tekster, så i stedet for at jeg ligesom skal selv indsætte linjeskift, så kan jeg nu få den til at gøre det automatisk. Så jeg ligesom skriver en tekst ind her, og når jeg starter med at skrive den, så bliver den lige så lang som teksten nu er. Hvis jeg efterfølgende tager fat i hjørnet eller i kanten på den, og gør den mindre, vi ser, så flytter teksten der faktisk, så den tilpasser sig den nye størrelse, som tekstboksen rent faktisk har. Så på den måde kan jeg få den til at stå på flere linjer. Og det er jo helt smalt, hvis jeg har brug for det. Det er også blevet rigtig nemt for mig at indsætte billeder nu i afkendet. Tidligere der skulle man jo åbne en tabel, vælge, at det skulle være en rasterfil, angive, der bare skal vises, vise et kortvindue, zoome ind, så det kun er det, man ser, indsætte nye rammer over i afvinduet, udpege det her kortvindue med billeder i, og så fik man ellers sit billede sat ind, og så skulle man måske også lige huske at fjerne rammen ude omkring, så man ikke kan se rammen omkring billedet, hvis man bare vil se selve billedet. Så det var noget omstændigt. Nu er det blevet noget nemmere. Man trykker bare på knappen her, indsæt billede, så udpeger man et eller flere billeder på sin computer eller på sit netværksdrev, hvor man nu har dem hen. Og vupti, så får man sat dem ind i layout-vinduet her. Og så kan jeg, når jeg har dem inde, så kan jeg ligesom skalere dem og placere dem, som jeg nu har lyst til. Så jeg ændrer på deres størrelse, når jeg har sat dem ind. Så nu sidder der et billede direkte inde i layout-vinduet, uden at have noget kort vindue at referere til eller noget. Så det er altså væsentligt nemmere på den måde at indsætte billederne. Når man gemmer det her i arbejdsrådet, så gemmer vi referencen til billedet, hvor ligger billedet rent faktisk inde fysisk på disken. Og det er selvfølgelig en relativ reference i forhold til, hvor man gemmer arbejdsrådet, hvis man kender fra tabeller. Man kan jo også risikere, at man flytter arbejdsrådet uden at få billedet med, for eksempel, eller man omdøber billedet, eller sletter billedet, og så findes det ikke mere. Det betyder ikke, at man ikke kan åbne arbejdsrådet. Det betyder bare, at når arbejdsrådet bliver åbnet, så vil man kunne se en fejl som den her, at den ikke kan finde den her pågældende fil, fordi at den ikke kan finde dernede til, hvor jeg har gemt den. Den siger til mig, at den her fil, der ligger i den her mærkelige placering her, den kan den ikke findes. Det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan dobbeltklikke på rammen her, og så kan jeg udpege, hvor den så ligger hen. Så har jeg nemt ved ligesom at tilpasse det og sige, om den ligger jo herovre, det er fordi jeg lige har gjort et andet med omflytning eller hvad det er. Så man kan sådan set udpege den samme fil eller en anden fil, der ligger ind i rammen. Og så bliver den tilpasset her. Noget af det store, som vi har arbejdet med, det er de her kortvinduer, og også for den sags skyld listevinduer, så vi ikke bare har et billede af kortvinduet inde i layoutvinduet. Så hver gang vi skal lave et eller andet kortvindue, så skal vi gå ud af layoutvinduet, gå over i kortvinduet, lave en tilpasning der og gå tilbage til layoutvinduet for at se, hvordan kommer det her så rent faktisk til at se ud. Nu kan man rent faktisk tilgå kortvinduet direkte. Jeg starter med at se, hvordan vi indsætter et kort her. Jamen, vi klikker på den her knap her, der hedder indsæt kort. Så kan jeg enten vælge et af de eksisterende kort, eller jeg kan oprette et helt nyt kort. Hvis jeg opretter, eller vælger et af de eksisterende, så laver man faktisk en kopi af kortvinduet. Og så indsætter den kortet i layoutvinduet. Kortet findes så kun i layoutvinduet. Der ligger ikke noget særskilt kort bagved længere. Så det vil sige, at man har ikke et andet kortvindue, som bliver refereret til. Det er kun det kortvindue, der findes i layoutvinduet. Så når jeg har sat det ind, så ser det ud på den måde her. Man kan se, at den har sådan en grå ramme omkring. Og så kan jeg tilpasse det, som jeg nu har lyst til. Og det vigtige her, det er altså at være opmærksom på, at selve kortet i layoutvinduet, det er et selvstændigt kort. Det betyder også, at jeg faktisk ikke behøver at have noget andet kort, hvis det er det eneste kort, jeg skal bruge. Jeg skal bare lave et layout-vindue, hvor jeg har et kort i, så kan jeg sidde og arbejde direkte med det kort, jeg har i layout-vinduet. Jeg prøver at kigge lidt på det her. Så hvis jeg nu har det her kortvindue, jeg gerne vil lave noget med det, jeg vil gerne tilpasse det, jeg vil zoome ind eller ud, eller jeg vil gøre et eller andet med det, så kan jeg enten dobbeltklikke på selve rammen, eller jeg kan bruge den her alt-klik, så jeg holder alt-tasten, så klikker jeg på den med min mus. Når jeg gør det, så bliver kortet aktiveret. Det vil sige, det bliver
lavet om til, hvad skal man sige, kort, hvor det tidligere bare var sådan et billede af kort, så nu er det rent faktisk et kort. Så nu kan jeg bruge det som om det var et reelt kortvindue. I kan også se, at jeg bruger min store trådkors her, så I får det store trådkors på hele skærmen her. Nu kan jeg så bearbejde det her kort, som var det et ganske almindeligt kort. Så det jeg gør, det er, at jeg kan for eksempel gå rundt, og så kan jeg vælge nogle labels, en eller flere ved at holde shift eller kontroltesten nede, på den måde forvalte de elementer, jeg skal bruge her. Det kunne også være andre geografiske objekter, jeg valgte. Jeg kunne også gå ind og flytte med mine labels og se, hvordan jeg gerne vil have dem til at stå i forhold til hinanden, så det bliver nemmere for mig at få det output, jeg er interesseret i. I skal bare tænke på, når I har det her kort, så er det et kortvindue. Og det betyder også, at I kan gøre alt det i det her aktiverede kort, som I vil kunne gøre i ganske almindeligt kort. I kan zoome og panorere. I kan sætte udskabsmålforhold via ret vindue, så I højre klipper simpelthen ind i kortvinduet, og så siger I ret vindue, og så sætter de målforhold, I gerne vil printe ud. Og det er så det målforhold, I får. I kan også bruge lagkontrollen, når I har aktiveret kortet. Faktisk kan I også gøre det uden at aktivere kortet. Kortet optræder også over i lagkontrollen, så I kan se, hvad er det for nogle lag og labelindstillinger, I bruger derovre, og tilpasse dem derovre, så det bliver afspejlet over på lag i kortet også. I kan tegne et redigerbart lag, I kan flytte rundt på labels, ja, og som sagt, I kan gøre alt det, som I plejer at kunne i ganske almindelige kort. Der er sådan set ikke nogen forskel. Og det smarte i det her, det er, at det I ser på kortet nu her, det er også det, I får printet ud. Så det er blevet en rigtig sådan en kopi, eller en rigtig mere realistisk billede af, hvad I rent faktisk får ud, når I sidder og kigger på det her. Så når I aktiverer kortet, så kan I altså gøre alt det, som I kunne et ganske almindeligt kort. Ligesom kortvinduer, så kan I også indsætte listevinduer, og der bruger I så den knap ved siden af, som kan indsætte en listevindue, og igen kan I enten vælge indsætte en eksisterende, eller et nyt listevindue. Og igen, hvis I indsætter et eksisterende, så vil det blive lavet en kopi af listevinduet. Og igen kan I dobbeltklikke eller alt-klikke på rammen for at aktivere den, og så kan I sortere i den, og I kan filtrere den, I kan fjerne kolonner, hvis det er brug for det. Så nu er det igen et listevindue, ligesom kortvindue af et kortvindue, så I kan bearbejde det, som I nu har lyst til. Ja. Lad mig lige prøve at hoppe over og vise det en gang herovre i Mapinfo Pro. Så I kan se, at jeg har nogle forskellige kortvinduer her. Så nu vil jeg gerne lave et layout-vindue. Vær opmærksom på, at i 32 udgaven af Mapinfo Pro, der har I faktisk to layout-vinduer. I har nyt layout-vindue, og så har I ny layout-designer. Så det vil I kan vælge mellem disse to forskellige. I det her tilfælde vil vi selvfølgelig bruge den nye her, så den klikker jeg på her. Og så åbner et nyt layout-designer vindue til mig her, som jo minder om det, som I så på min præstation også. Så det første jeg vil gøre her, det er, at jeg vil måske gøre det, at jeg laver mit gitter snapbart. Så nu kan jeg, når jeg indsætter noget, så snapper den ligesom til det øverste venstre hjørne med mit element. Jeg skal indsætte et kortvindue, så jeg går over i listen her, og så siger jeg, nu skal jeg indsætte mit Skotlands kort her. Den så gør det, at den åbner et kort ind i den størrelse, som vinduet reelt har om bagved. Det mærke til to ting. Det første var, at jeg fik mit kort ind her som en kopi af det, jeg havde i forvejen. Det andet, jeg mærke til, det at det kom til at hedde Skotland 2. Det kan jeg se herovre i lagkontrollen. Mit Skotland 2, det ligger her. Og fordi den lavede en kopi, så kommer jeg til at hedde Skotland 2. I kan også se, at den er indsat her med en anden signatur, så vi på den måde ligesom prøver at illustrere det her. Det er ikke et selvstændigt kortvindue, det er et indlejret kortvindue. Det også betyder, det er, at hvis jeg ændrer på Skotland 1, hvis jeg f.eks. vælger at sige, at nu skal jeg lige zoome ind herovre, det kan være, at jeg skal zoome ind på det her område her, så har det ikke nogen betydning for mit kort over layout-vinduet, fordi det her over, det er en kopi af den her. Der er ikke nogen reference mellem dem mere. Det betyder også, at jeg faktisk vil sige, at jeg skal bruge det her mere, så lukker jeg. Og så har jeg måske kun mit Skotlandskort tilbage. Og det kan jeg så arbejde med som helst. Så det første jeg vil gøre, det er måske at højreklikke ind i det. Det kan være, så snart jeg vælger det her udlægningsform, så bliver det faktisk aktiveret. Når jeg højreklikker ind i det, så får jeg højrekliksmenuen fra de normale kort. Og her kunne jeg så vælge at sige ret vindue, og så sige, det skal måske være en til 500.000 i stedet for. Og så siger jeg, det var vinduesbredden, så siger vi en til 50.000 der, og det siger okay. Og så ændrer den zoom-niveau,
Så det tilpasser sig til det her målforhold, så det nu er 1 til 50.000 i det her kort. Men så betyder det også, at jeg kan tage fat på min labels, hvis jeg har lyst til det, så kan jeg vælge, at den skal placeres herude i stedet for, den her vil jeg placere hernede i stedet for. Så jeg på den måde trækker rundt med mine labels, mens jeg faktisk sidder og kigger på, hvordan det kommer til at se ud på det her vindue. Det var et kortvindue, hvordan jeg sætter det ind. Og som jeg sagde, så kunne jeg også gå herover med mit lagerkontrol, og så kan jeg faktisk styre synligheden, så jeg kan slukke for de ting, jeg ikke vil se. Og på den måde ligesom styre det, som var det selvstændige kortvindue. Hvis du nu siger, hov, nu har du lukket dit almindelige kortvindue. Hvis du nu gerne vil tilbage igen fra det her indsatte kortvindue til et normalt kortvindue, så kan jeg højreklikke herover, og så kan jeg sige klon vindue. Når jeg kloner vinduet, så kommer jeg tilbage for faktisk et reelt kortvindue igen. Så nu laver jeg en kopi af mit indsatte kortvindue som et reelt kortvindue. Så den vej kan jeg også gå på den måde. Jeg lukker det igen, jeg skal ikke bruge det nu. Nu har jeg et kortvindue her indsat på en eller anden måde, på en pæn måde. Jeg kunne tænke mig at have en tekst sat ind også, så jeg tager min tekst her, og så siger jeg her, støver noget her. Skotske destillerier. Så kunne jeg vel sige, at det skal være en lidt større stil, så jeg går lige over og trykker på den her rundt. Det er den her, for eksempel, jeg har en lille skærm nu, så jeg kan ikke se alle mine knapper på en gang her. Jeg kan vælge min tekststil, og så kan jeg vælge at sige, at den skal være lidt større. Så skal jeg lave en kursiv, og så siger OK. Så slår det igennem herovre. Så nu begynder jeg at lave den lidt smallere den her, så laver den her, den folder teksten sammen på flere linjer. Så laver det er lidt bredere her, så kan I se, at det begynder at vise flere af mine knapper her, så de ligesom alle sammen kan være der til sidst. Så det er jo teksten, det er jo kortvinduet. Jeg kunne også vælge at indsætte en eller anden figur. Nogle af de ting, jeg vil lægge mærke her, det er, at vi har faktisk ikke alle de figurer, eller alle de geografiske objekter, som vi havde i den gamle udgave. Så nogle af de ting, der mangler lige nu, det er for eksempel punkter, og det er kullinjer. Det er nogle af de ting, vi arbejder på, der skal komme i den næste station. Især ikke til punkter får vi en del forespørgsel på, og det vil man gerne have med os. Men jeg kan indsætte linjer her, så jeg kan tegne min linje på den måde her. Når jeg har dem, så kan jeg jo trække i dem, som jeg har lyst til. Jeg kan også gå ned og lave dem helt lige. Og på den måde kan jeg ændre på min linje og tegne min linje. Og samme måde som jeg ændrer tekststilen, så kan jeg faktisk også gå ned og ændre tykkelsen her. Og sige, at den skal være noget bedre. På den måde her. Så de ting kan jeg også gøre med det her. Og endelig, hvis jeg lige skal tage det sidste her omkring det afbindue her, så er det med at indsætte billedramme, eller indsætte billeder. Så kan jeg trykke på den her. Hvis jeg nu går ud og finder nogle pæne billeder, der kunne matche mit kort, så ved jeg, at jeg har noget herude. Så jeg kunne tage et billede, eller jeg kan tage flere billeder. Så de to her for de to. Og så siger jeg åbn. Når jeg åbner den, så indsætter den faktisk i det afbindue i den størrelse, som billederne reelt har. Og så kan jeg efterfølgende bare skalere dem ned, så de får en anden størrelse her. Jeg mærker til, at jeg kan faktisk ikke forvrænge dem. De holder deres størrelsesforhold længde-breddemæssigt, så jeg kan ikke lave dem, så de bliver længere, end de er reelt. Så de tilpasser sig i det forhold, de reelt har. Jeg kan også mærke til, at når jeg indsætter sådan et her, så kan jeg faktisk indsætte billeder, der er gennemskinnelige eller transparent, som man kalder det. Så jeg kan faktisk se igennem det her billede her, selvom det ligger ovenpå. Og det er sådan et billede, der er transparent, så det er ikke noget, jeg sætter på det her i afbindet. Så det er et billede, der reelt er transparent. Jeg kan også mærke til, når jeg flytter rundt med det her, slipper det her lidt skævt, så snapper det sig til den nærmeste gitterlinje her. Hvis jeg nu synes, jeg ikke er helt tilfreds med det her, jeg gør til at stå på linje, så kunne jeg indsætte nogle hjælpelinjer her. Jeg kan måske både tage en lodret og en vandret, og dem kan jeg placere her for eksempel med lidt skævt. Og så kan jeg vælge at sige, at de to her vil jeg gerne have til at snappe til den øverste. Nå, fik jeg ikke valgt den der. Jeg bare gøre det igen. Sådan. Og så kan de snappe til den øverste linje her. Og tilsvarende kan jeg selvfølgelig også flytte dem over her, og så snappe dem til den venstre. På den måde her, så de ligesom følges af, der står på linje på den måde her.
det her billede kan jeg selvfølgelig også placere, så det snapper sig til den øverste linje her, hvis jeg har lyst til det. Så det må have mulighed for at sidde og bearbejde det layout, og synes, få det til at se ud på den måde, jeg vil. Jeg kan hernede, der kan jeg zoome ud, eller jeg kan zoome ind, bare ved at trykke, eller jeg kan bare bruge min skala bare her, eller jeg kan som sagt trykke på selv teksten, og så skrive 100%. Så på den måde styre, hvad er det for et udsnit, jeg sidder og kigger på her i mit layout. Så det er jo sådan lidt om layout designer vinduet. Og noget, jeg også skal gøre her, det er, at jeg kan også styre rækkefølgen, så jeg kan sørge for, at mit billede måske kommer til at ligge bag mit kort, hvis jeg synes, mit kort er vigtigere end mit billede. Sådan en linje herovre, hvis jeg synes, jeg skulle have den til at ligge her, og så kunne jeg flytte den ned til lidt langsomt. Som mit kort, for eksempel. Så på den måde har jeg ligesom mulighed for at tilpasse layout-vinduet. Yes, lad os prøve at gå tilbage til præsentationen herovre. Ja, og noget af det andet, vi har arbejdet på, det er ligesom at gøre Mavenco Pro i stand til at udnytte de processorer, eller de kerner, som man måtte have på sin computer. Indtil videre så har Mavenco Pro været det, man kalder single threaded, eller man kan køre en kerne ad gangen, så den kan ikke udnytte, at man har måske 4 processorer med 2 kerner hver. Den kører stadigvæk kun at bruge den ene af de her 8 tilgængelige kerner. Det vil jeg lave om på nu. Jeg prøve at kigge på det. I første omgang, det er jo ikke noget, man bare sådan gør ved at knipse en gang, og så er det hele blevet multithreaded. Så det vi har gjort, det er, at vi kigger på, hvad er det for nogle oplagte ting, vi kan lave multithreaded, så vi kan ligesom fordele arbejdet mellem flere kerner. Og i version 12.5 her, der har vi kigget på de her objektprocesseringsfunktioner. Det er opdeling, det er slet udenfor, og det er bufferfunktioner. Så de er altså i stand til at udnytte flere kerner, hvis man vel mærker sætter Mavenco op til det. Man kan styre det via en grundstilling. Og det gør man, her siger man simpelthen, om det skal være fuldt, om det skal være aggressiv, middel, moderat eller ingen. Lad være med at det ikke for mig, de her sjove begreber, der er nogen, der synes, de skulle have. Man kan også bare vælge at sige, at de går fra 0 til 100%. Så middel, det vil svare til, at man udnytter 50% af de kerner, man har tilgængeligt på maskinen. Og så kunne man tænke, hvorfor kan jeg lov til at vælge mellem det her? Det kunne jeg tænke, at man måske ville sige Mavenco til at lave noget arbejde, men man vil stadigvæk gerne have mulighed for måske at arbejde videre med et Word-dokument eller tekst i en mail eller noget stil. Og så er det ikke så smart, at man sætter den til at bruge alle processorerne, alle kernerne, så den stiller udnytter 100% af det, man har tilgængeligt. Så kan det være rart måske at lige lade en fjerdedel være tilgængelig til de andre programmer. Det man så kan spørge sig selv om, det er, om det gør en forskel. Kan man rent faktisk se, at de udnytter flere kerner? Og der har jeg lavet et lille eksempel her, hvor jeg har taget ca. 71.000 vandløb fra PUT eller GeoDanmark Datasæt, som det hedder, op i det midtjyske her omkring Aarhus over til Holstebro. Og så testede jeg på min 3 år gamle 4 dobbeltkernede CPU computer. Det er sådan en, man kalder det vist en workstation, det er en kraftig bærbar computer. Og det jeg kunne se, når jeg kørte den, det er, jamen, hvis jeg kører uden det her multithreading, så den bare kører med en kerne, så kan jeg se, når jeg kigger på selve min system, så kan jeg se, at den bruger ca. 12% af processorkraften. Og det svarer sådan godt og vel til en 8. del af de der 8 kerner, jeg har. Så den bruger rent faktisk kun en kerne. Hvis jeg nu i min 32-bit udgave her siger til den, at den skal bruge alle de tilgængelige kerner, så kunne jeg bare se, at den bruger 80% af processorkraften. Men altså, det ser ikke ud som om, den kører op og bruger 100%, selvom jeg sætter den op til den faktisk. Når jeg kigger på tiden, så kan jeg se, at den faktisk kun bruger 40% af tiden, som den bruger tiden. Den sparer 60% af min tid. Den går fra 300 sekunder til 120 sekunder, altså fra 5 minutter til 2 minutter. Det er den tid, den ligesom, kan man sige, sparer ved at bruge nogle flere kræfter. Man kan så sige, at den bruger jo 8 gange så meget. 8 gange så mange kræfter, hvorfor skal du så ikke 7/8 del af tiden? Der ligger selvfølgelig noget i det, at der er både noget arbejde før og efter man sætter det her i gang. Og Mavenco skal kigge på dataen, den skal ligesom splitte det op. Den skal tildele arbejde til processerne, og så skal den samle det igen bagefter. Så der er noget overhead på den her, når man skal
fordele arbejde til flere kerner. Det er ikke sådan ren 100% win-win, vi får ud af det her. Som jeg også lige nævnte i starten, så kommer vi også med en 64-udgave op ind på. Jeg prøver ligesom at sætte det samme her op på 64-udgaven. Og der var det lidt sjovt, at jeg kunne faktisk få yderligere en gevinst ved at køre 64 bit i forhold til at køre 32 bit udgaven her. Så hvis jeg igen kører fuld multithreading på 64 bit udgaven, så kan jeg faktisk skære de 120 sekunder ned til 80 sekunder. Og jeg kunne også se, at den faktisk er i stand til at udnytte 100% af processorkraften. Og det kunne tænkes, at det hænger sammen med, at 64-bit-udgaven er bedre til at udnytte rammen på maskinen. Så den rent faktisk kan udnytte de 8 eller 16 GB RAM, jeg har, hvor 32-bit-udgaven kun kan udnytte op til 4 GB RAM. Det kunne være sådan nogle ting, der kunne spille ind der på det. Det er sådan lidt oplagt, jeg kunne komme på. Det er ikke fordi, vi har gjort noget for, at den skulle være i stand til at bedre udnytte rammen. Det ligger simpelthen bare ganske almindeligt i operativsystemet, at den er i stand til at gøre det. Jeg vil lige prøve at vise det en gang herovre i Marinefo, så jeg nu lige lukker alt det her en gang. Og så prøver jeg at åbne min vandløb her, bare for at vise, hvordan det kunne se ud her. Så zoome ud her, så kan I se, at jeg har bare lavet en cirkeløsning her. Fordi jeg kunne se, at hvis jeg skulle tage hele området, så tog det altså mere end 5 minutter, så det er ikke sjovt at stå og demo det. Nu er det ikke fordi, jeg skal sidde og vente 5 minutter på, at jeg laver den beregning færdig her. Men det næste jeg prøver, det er, at jeg har sådan en skript her, jeg kan køre, for ligesom at ensarte processen, og for bedre at kunne vise, hvor lang tid den tager om det. Det kan jeg så køre i mit basic vindue her. Og det jeg kan gøre med mit basic skript her, det er, at jeg kan herover til sidst, concurrency, der kan jeg ganske enkelt styre, hvor meget af processorkraften jeg vil bruge. Så når der står concurrency none, så siger det faktisk, at den kun bruger en kerne. Nu prøver vi bare lige at vælge det hele, og så prøver vi bare lige at sætte den i gang. Jeg vil ikke stå og vente på, at den kører hele processen igennem. Det tager højst sandsynligt omkring de 5 minutter. Når jeg prøver at sætte den i gang, så kan I få lidt en idé om, hvordan den kører. Jeg kan også prøve, hvis jeg nu starter min task manager op her. Og så kan jeg se min performance her. Så kan jeg se, at den kører sådan omkring 16, 15, 21%. At den kører højere op, det kunne sagtens tænkes, at der er måske nogle andre processer, der også kører. Så det er ikke sikkert, at det er Marinefo, der står og laver de her procesberegninger. Så den kører jeg stille og roligt derud af. Og jeg ser efterhånden, så bliver den, når den er op på 25%, men det er jo ikke fordi, at det er sådan noget, man gider at stå og vente på. Så jeg tror, jeg går over i Marinefo den her, og så annullerer det den her gang. Sådan. Og så kan jeg lige gå op og sige, det har jeg så overhandskriftet. Så hvis jeg nu prøver at køre det med fuld processor på her. Og lige her, og så siger jeg lige slet kosmetisk lag. For jeg genererer alle de her over mit kosmetisk lag. Så nu er den selv den her sted på. Og det har så gjort den her, hvis jeg går og kigger herover i slutningen. Så sætter den til at køre med fuld concurrency på. Lad os prøve at starte den op igen. Og så står der og tænker lidt, og I kan se den, så faktisk tænkte at den kom i gang. Vi kan også se processoren, den kører faktisk ganske hurtigt nu. Og så prøve at starte med system op her. Så kan I se at den kører omkring 60-80%. Så den udnytter altså flere af mine kerner her, end den var i den systemet. Og det betyder også, at den bliver hurtigere færdig. Så rent faktisk se, at den er faktisk allerede halvvejs, hvor den siger, at den måske kun er op til 20%. Så på den måde så giver det rent faktisk en forskel her. Han er ikke den til at undgå til det skyldes fjerne. Så det er ikke meget idé, at jeg har det fjerne, som jeg siger. Men læg også mærke til, at selvom jeg faktisk har sagt, at den skal blive fuldt på, så ser det ikke ud som om det nogensinde kommer op til 100%, som jeg rent faktisk ville få til det. Jeg har ikke helt undersøgt, hvad det skyldes, om der er nogen grund til, at den ikke kommer op til 100%. Nu ser det faktisk begynder at nærme sig 75%, så vi får lade det tilbage til, at den stadig er med en tid.
den 5 cykel, og siger tiden. Nu er det en nyere maskine, jeg har, så det er den en lille smule hurtigere. Så har vi kun 10%. Men den ligger der omkring faktisk nærmere 60% end det 100%. Så er det nu, hvordan skal vi lige have samlet det hele sammen, som tråden op og samlet det hele til en i systemet igen. Og se, nu kører den faktisk kun med en kant til sidst her. Så er den færdig. 106 sekunder, så den er faktisk lidt hurtigere end min gamle maskine var. Det er jo også godt at vide, at man får noget ud af på en maskine. Det er så bare slet alt her. Så det er et lille eksempel på det, og som sagt, så var det jo, så vi går tilbage over min præsentation herovre. Så var det altså bogfunktionen, som jeg viste her, og så er det slet udenfor og opdelt de objektprocesseringer, som vi har optimeret til at kunne flere kernemaskiner. Yes. Jeg nævnte også kort, at det vi også har kigget på det sidste års tid, det er jo en 64-bit objekt. Den kommer vi til at kigge nærmere på i kommende webinar, så den vil ikke komme så meget ind på. Det som vi også vil kigge på lidt senere, det er vores nye Marvin Pro Raster, som er en add-on til 64-bit, som gør, at man reelt kan sidde og arbejde med enorme datamængder i Marvin Pro. Det I ser på skærmen her, det er faktisk op til flere forskellige krit af hele Danmark. Jeg har en for Sjælland, og jeg har en for hele Danmark. Den for hele Danmark, den fylder som cirka 38. Det er en side at arbejde med i det her system. Som om det bare var en VMS-tjeneste, som faktisk havde været kontrakteret. Men lad os prøve at kigge på de små ting, som vi også har kigget på i den her version. En af de store ting, og i hvert fald en af de ting, som vi har hørt mange fra Danmark efterlyse, det er understøttelse af de nye GML-formater. Og der har vi faktisk nu købt hos Safe muligheden for, at man kan importere nogle flere GML-formater. Vi har tidligere kunnet importere GML 2.1 via vores egen eksport eller importfunktion. Via FME kan vi nu importere både 2.1.2, 3.1.1 og 3.2.1. Og vi er også i stand til at skrive eller eksportere til det her simple feature level 0. Så vi kan ikke skrive det fulde GML3, men vi kan skrive den her simple feature, som er en mere simpel udgave af GML3. Man finder den her undersøgelse i filer åbne og sendt data, så man kan åbne de her GML-filer og læse dem ind i tabfiler. Rent faktisk så når man bruger den metode, så gemmer man en tabfil, der peger på GML-filen. Så GML-filen bliver læst hver gang man tilgår den. Så det betyder, at man kan få en dynamisk udgave, der hvis man skifter GML-filen, så vil tabfilen læse de nye data på. Man kunne også vælge at bruge FME Quick Translator, som vi tidligere kaldte Universal Translator, og så reelt importere data i reelle tabfiler. Så får man lidt hurtigere adgang, efter man har oversat det. Eksportfunktionen, den kan man dog kun gøre via FME Quick Translator. Man kan altså ikke åbne via Universal Data og så sidde ret i data. Det understøtter vi ganske enkelt. Lad mig lige prøve at vise det en gang herovre i Marvin Pro. Nu lukker jeg det her, så kan jeg prøve at gå op og sige værktøj, Universal Translator. Så starter den min Quick Translator op. Her kan jeg så gå over og sige, at jeg skal importere noget data. Jeg kan vælge mit GML her. OK. Jeg kan udpege et datasæt. Og der har jeg nogle forskellige demoer her, så jeg kan prøve at vælge min Minimax format her. Der skal den gemme så. Jeg vil gerne læse den over i tabformat. Og så kan jeg her vælge at sige, hvor skal den blive placeret. Så jeg smider ned i undermappet her. Jeg har også en række forskellige parametre her, jeg kan pille ved, hvis jeg har brug for det. I det her tilfælde, der accepterer den bare sådan der, og så siger jeg bare OK. Og så
importerer den reelt det her data ind i nogle almindelige Mapinfo-tabeller. Og den er faktisk færdig. Kan jeg lukke ned her. Jeg kan gå over og sige åben. Så der har jeg jo smidt dem her under GML, den der minimark-tabeller. Og jeg kan så åbne de her filer her ind i et nyt kortvindue her tilfælde. Sådan. Og så får jeg læst dem ind her. Og bemærke, at selve stilarten på de her objekter er nok ikke så pæn. Men det er den måde, som GML nu er. Det er jo ikke beskrevet med stilarter. Det er reelt kun geometri, man finder her. Så det er den måde, det kommer til at læse den ind her. Det vil bare ændre stilarten over i mit. Altså det er den, jeg lige viste her. Jeg har den også i PowerPoint her, så jeg kan vælge at køre den igennem. Og så ser jeg, at jeg får læst det ind her i forskellige tabeller. Så den splitter den her ene GML-fil, som jo kan indeholde flere forskellige datasæt. Og det splitter den så op i de forskellige datasæt i tabeller. En anden ting, som vi også har haft et par enkelte kunder, der har haft problemer med, det er, at de her nye fancy markører, som vi tilføjede for nogle versioner siden, de fik faktisk nogle Citrix-udgaver til at køre langsomt. Det virker ganske udmærket, men så snart man ligesom tog for eksempel zoom ind og ud, så kørte ind i kortvinduet, så ligesom at der var en ekstra modstand i musen. Musen kunne ganske enkelt ikke fylde med, når man flyttede rundt. Kommer man ud for kort igen, så fungerer det fint nok. Så det var kun inden for selve korten. Og det viste sig, at det var sådan de her true color markører, som havde sådan en ikke ren sort-hvid markører, men der havde en vis farve i sig også. Det simpelthen fik Citrix til at køre langsomt. Så nu kan man her under grundindstillingerne på systemet, der kan man enten aktivere eller deaktivere. Som standard så er de aktiveret, men hvis man oplever, at den kører langsomt, så kan man gå ind og deaktivere den herinde, så man får en bedre performance, når man sidder og arbejder på Citrix. Det var sådan lidt en introduktion til, hvad vi har kigget på i Mapinfo 12.5 i 32-bit udgave.